dræbt. Det er den 10. Vi har ikke et tema endnu. Nu skal vi fandme lige tage sammen. Ja, kom nu for helvede. Nu nævner I fandme alle sammen et tema. Vi skal have noget på banen. Jens, du starter med at komme på et tema. Pandu som elevrådsformand. Trafiklys for helvede. Men hvad er det, du tænker? Og nu Jens. Tag tøjet af ham. Hvad fanden har I gang i? Du er skuffet os. Du skal straffes. Okay, stop. Jeg har fattet det, Lad os med du som elevrådsformand er en dårlig idé. Mega god idé. Christian Hansen.